golf, det er en aktivitet, som fortrinsvis er egnet til ældre. Vi har golfbaner overalt i Danmark, især i Østjylland, og der er rigtig mange, der spiller golf. Jamen for det første, så får foreningen den mulighed pludselig at få en hel masse ældre mennesker som medlemmer. Ældre mennesker, som har en masse overskud, og som har en masse kvaliteter, og som har meget at give af. Ældre mennesker, måske mange af dem har været med før, mens de har været yngre og spillet fodbold, håndbold, badminton eller alt muligt andet gymnastik, så er de kommet, kan de ikke mere, fordi deres helbred gør det. Og den gruppe her vil så meget og kan så meget, og er så stor et overskud og så stor en kraft og kan hjælpe til i foreningen. Jeg kan simpelthen ikke undvære det, og jeg suser rundt til diverse træf, hvor vi ligesom har mulighed for det. Vi spiller kort hver gang, og det er tilfældigt, og derfor får man mange venskaber på den måde. Og mange har også fundet hinanden på den måde, at nu rejser de sammen, og de løber sammen, og har mange andre fælles interesser. Så det er kun en fantastisk sport. Man får mange rigtig gode venner, og vi kender snart hinanden alle sammen. Og vi går rundt og hilser på hinanden og hører, hvordan det har gået siden sidst. Og, jamen, det er hele fællesskabet, som virkelig er dejligt.